alle sammen. I dag har jeg købt den her Eleaf BCC GT Atomizer. Ja. Den er fin nok. Den består af 4 dele. Se her. Brænderen der, og den der, jeg ved ikke lige hvad den hedder, men ja. Så en drip tip, og bare den her, selve tanken. Så samler den lige igen. Sådan der. Og et Evert batteri, 1000 mAh. Så. Ja. Ja, den virker faktisk meget fint, og jeg bruger en cappuccino smag, 24 mg nikotin i. Så jeg vil sige, det er ikke det bedste hoved det her, men ja. Vi ses derude.